Her. Jeg vil endnu en gang byde velkommen til dette her webinar omkring fjernelse af luft og snavs. Og det er, hvordan vi her som Pneumatechs leverandører kan se det. Sådan, ja. Mit navn er Mika Norup. Det var noget af en fødsel. Så, men hvor alting er, så har jeg ansvaret for Pneumatechs her hos IMI. Og Pneumatechs, det består jo både af trykhold og afkastningsprodukter og snavsudskillere. Trykhold, det var det, vi talte om i tirsdags, og nu vil jeg prøve at føre jer lidt igennem, hvordan vi ser det, som sagt, med Pneumatechs øjne for at fjerne luft og snavs. Jeg er så heldig at have to af mine kollegaer med. Det er René og Asser. Og jeg tænker, Asser, kan du ikke lige præsentere dig selv? Hej, mit navn er Asser. Jeg har også det nye headset på, som Michael prøvede at bruge før. Jeg håber, det virker. Jeg er uddannet diplomingeniør fra DTU. Jeg blev uddannet i år. Jeg har arbejdet her hos IMI i 2 måneder, snart 2 måneder. Så jeg håber på at lære en masse fra det her webinar. Og bare følge med. Læs i chatten, hvis der er nogle spørgsmål, og sig det videre til Michael. Yes. Tak, Asser. Og René? Mit VVS blikkenslager, og har også været i en branche, hvor vi har solgt, hvor jeg har solgt sprinkler, fittings og udstyr til det, parkeringskælder og storcenter. Så har jeg været 18 år i grossistledet, dels hos Brødrene Dahl, Sandistål og AO i nævnte rækkefølge, og er nu havnet her hos IMI Hydronic, også kaldet TA i daglige tale. Jeg sidder til dagligt på kontoret og besvarer tekniske forespørgsler på mails, og hvis I skulle finde på at ringe til os. Det var lige kort om min baggrund. Jeg kan lige tilføje, at jeg er 53 år gammel, så jeg har en lille smule erfaring her i branchen. Tak for ordet, Michael. Tilbage til dig. Tak, René. Og som jeg så lige kort introduceret, så har I spørgsmål, så stil dem i chatten. Så byder de to herrer ind. Enten svarer de selv, eller også så svarer jeg. Jeg har indlagt nogle forskellige pauser. Så for lige at kort introducere IMI Hydronic Engineering, for dem, der ikke lige umiddelbart kender os, så er vi en del af en større familie, kan man vel kalde det, hvor vi er den mindste af dem, IMI Hydronic Engineering. Og vi har alt inden for HVAC med produkter at gøre, og vi kan hjælpe med stort set alle spørgsmål og svar og løsninger inden for det. Vi har tre ben at stå på hos IMI. Det ene er TA, som René lige kort nævnte, hvor vi har alle vores balanceringsventiler, indreguleringsudstyr og aktuatorer. Så har vi vores Heimeier, det er sådan mere ventiler og andet i den dur. Og så har vi så Pneumatechs trykhold og vandkvalitetsprodukter, som vi jo fokuserer på i dag. Det sidste, jeg lige vil nævne her, det er, at vi har også instrumenterne til at kan indregulere. Og så har vi også vores High Select og High Tools beregningsprogrammer, som man kan frit downloade enten for App Store, Google Play eller hente på vores hjemmeside.
Vi har også et engineering support center, der ligesom støtter op om os, hvis vi har noget lidt mere komplekse spørgsmål, vi har fået fra jer af, så kan vi så have dialogen internt med engineering support, og derefter så kan vi så komme med det helt konkrete svar, eller et større udbudsmateriale, der skal regnes, så kan vi også komme med forslag til det. Og vores lager, det ligger i Polen, hvor vi har et stort centralt lager, hvor alle europæiske lande inden for IMI-koncernen, de trækker fra. Og lad os så komme i gang med det, som jeg synes er det vigtige i dag. Jeg vil tale lidt om, hvor luften kommer fra, hvordan vi kan fjerne luften, og så også lidt om kort omkring genpåfyldning, og så snavs, hvordan man kan fjerne det, placeringer, og så vil jeg lige til allersidst introducere High Tools og High Select beregninger. Og som sagt, bare stil spørgsmål i chatten, så tager vi dem løbende. Hvor kommer luften fra? Jamen altså i det fri, når man fylder vand på, hvis det bare er almindeligt postevand, hvis man kan kalde det ud, bruge det udtryk, så er der ca. 22 ml luft per liter vand. Og luften den består af 78%, ca. 78% kvælstof, ca. 21% ilt og så lidt andet. Ilten den er typisk væk inden for et døgns tid. Det er i hvert fald den erfaring, man drager sig. Og den sidder så typisk kommer til at sidde på indersiden af et rør, og når den er under de her 0,7 ml per liter vand, ja, så er det ilten ikke aktiv længere. Det er ikke der, hvor vi har vores hovedfokus. Det har vi derimod på mikroboblerne, altså der, hvor kvælstoffet bliver genereret. Eller hvor mikroboblerne bliver genereret. Og det er faktisk sådan, at når vi varmer vandet op, køler det ned, trykket stiger, trykket falder, så har man faktisk denne her udfordring med, at man kan få helt op til 40 liter luft per kubikmeter vand. Så det er en hel del luft, der ligesom kan blive indeholdt i vandet, og det er jo så her, at mikroboblerne så giver sit udtryk i dårlige installationer. Konsekvenserne, jamen der er mange konsekvenser, men bottom line er, at det forkorter anlægges levetid, og det vil vi meget gerne undgå. Der er jo også det her med, at man har måske støj i pumper, radiatorer. Det er noget måske, vi kender lidt hjemmefra selv af. Det kunne også være ventilerne, der bliver slidt voldsomt, og deslignende. Så det er mange udfordringer, vi har omkring luften. Her der har jeg en kortfilm, der bare lige viser en radiator, hvor vi blot åbner for udluftningsskruen på den. Og så kan man faktisk se, at denne her luften, den er en form for isolator. Og når vi bare får fjernet den lille mængde luft, der er her, så får vi stille og roligt fyldt radiatoren med det varme vand i stedet for. Når man påfylder vandet, så har man jo en vis temperatur. Den er typisk lidt kølig. Og når man så varmer det op, og trykket det ændrer sig, så er det så der bliver bundet luft, eller det bliver frigivet. Og det er jo så det, der sker generelt i et almindeligt varmeanlæg. Henrys lov, det var jo ham, der i 1803 formulerede denne her lov, der sagde, at mængden af ilt bundet i vand er direkte proportional med trykket i anlægget eller i systemet. Vi har omgjort det lidt, så det lyder lidt mere hen af HVAC-venlige løsning eller svar. Det er, at når luften den frigøres fra vandet, når temperaturen stiger, og eller trykket falder, og luften den bliver så bundet i vandet, når temperaturen falder, og eller trykket det stiger. Er der kommet nogle spørgsmål til det? Indtil videre er der ikke nogen spørgsmål, Michael, så du kan bare stille og roligt fortsætte. Men man er selvfølgelig velkommen til bare at skrive chatten, hvis man lige pludselig skulle komme i tanke om noget. Tak. Vi fortsætter. Eliminering af mikrobobler, det kan man gøre på forskellige måder. Men en af de her enheder står typisk ikke alene.
En topudlufter, den kan ikke kun være alene i et anlæg. Den bliver nødt til at have en partner, en makker, og det kunne være en vakuumafgasser. Det kunne også være en statisk aflufter. Den statiske aflufter, den har så godt nok større udfordringer med at fungere i mange anlæg, men det viser jeg med et øjeblik. Nu fokuserer vi lige på den topmonterede udlufter i første omgang. Den topmonterede udlufter, den fjerner al den mængde luft, der er i et enkelt streng, i en enkelt streng. Og den vil typisk fungere som så. Når trykket det falder, så vil flyderen også falde og åbne og kan lukke den mængde luft ud, der ligesom er genereret og ligger i huset. Og når trykket det stiger, så får vi så lukket denne her flyder, der sidder herinde i. Eller denne her holder, der er. Vi anbefaler, at man har minimum en halvtomme på tilgangen. Og årsagen til det er, at de her mikrobobler, de kan har tendens til at samle sig til større bobler, som vi betegner som søsterbobler. Og de her større bobler, de kan have udfordringer med at komme ud igennem meget små dimensioner. Så anbefaling herfra er minimum en halvtomme på tilgangen. Og så også en afspæringsventil før denne her topudlufter. Den er jo 100% lækagefri. Det er i hvert fald det, der står i vores dokumentation. Men vores erfaring er jo desværre, at intet er 100%. Så man kan have udfordringer med lækage eller noget andet. Hvis man får det, så har jeg et lille trick, som vi vil anbefale, at man kan benytte. Afspær den, tag den af. Hvis den savler eller noget, så kan man skylle den i rindende vand. Og oftest, hvis der sidder et lille svejsekorn eller et eller andet materiale fra systemet, der er kommet op ved flyderen, så kan man ofte få det fjernet ved lige at have den rystet. Skylle i rene vand, og så ryste den og få alt ud. Og i mange tilfælde, når man så sætter den på igen, så er den faktisk igen klar til at kunne arbejde uden lækage. Det var sådan kort om den topmonterede udlufter, som jo som sagt ikke kan stå alene. Ved et flow på et almindeligt varmeanlæg, det ser ud som så, og der benytter vi jo så netop af Henrys lov, hvor vi har det varmeste sted, det er efter veksleren, og det laveste tryk, det er før pumpen. Så her der bliver mikroboblerne som sagt genereret. Og den ser ud som så, hvor vi har vand og luft kommer ind, bliver fanget af en krop med nogle rør i, og så stille og roligt stiger mikroboblerne til vejrs, og de kan så blive luftet ud igennem. Ja, ligesom topudlufteren fra før af, så er det det samme, der sker her. Det er så den måde, den står og arbejder på, men den har visse begrænsninger. Og begrænsningerne er ved, som jeg viser her på den sliden, ved temperaturer og tryk, der ligesom bliver forenet. Og i dag der ved vi jo, at der er mange steder, man går ned i temperatur i forhold til, hvad vi havde før i tiden. Så et eksempel, hvis vi bare har 40 grader på returen, eller i anlægget, så har man faktisk en udfordring allerede ved mere end 7 meter i anlægshøjde. Så de her statiske afluftere, de kan ikke fungere ved alle temperaturer skråstreg tryk. Så skillelinjen er her den grå linje. Og har vi noget, der er over den grå linje på temperatur eller anlægshøjde tryk, så er det kun vakuumafgasseren, der kan arbejde her. Vakuumafgasseren, den udnytter jo denne her med varmen og sænke trykket. Ligesom vi så før. Det, der sker, det er, at den tager 8 liter ind ved halve minut, fjerner. Først kommer det over i den lille beholder, hvor vi så får fjernet mikroboblerne, der bliver hævet ud af vandet med cirkulation. Og så bliver det så hele skubbet over i den større beholder,
hvor vi har, det er den her beholder, der er her, BVD. Og det betyder, at her der får vi så lavet undertryk på minus 0,9 bar. Det får vi sket nu, ved ventilen lukker selvfølgelig. Og undertrykket gør, at mikroboblerne bliver hævet af vandet, som så kan blive lukket ud gennem topudlufteren, ligesom vi havde før. Og deraf har vi så fjernet al den mængde luft, der er i den given position, som vi lige har vist her. Og der sidder så en føler, der hele tiden føler den mængde luft, der kommer ud. Og er det under et minimum i forhold til, hvad vi vurderer, der er minimumsniveau af luft, så giver den en signal op til vores styreenhed, som så går i dvale, indtil der næste gang må komme noget vand med luft i. Den vil teste en gang i døgnet for at sikre, at vi får fjernet den mængde luft, der måtte være. Og er der masser af luft i, ja, så fortsætter den naturligvis med at tage sin næste cyklus. Den her dag kan tage 8 liter ved halve minut, det vil sige omkring en kubik i timen. Vi har dem også lidt mindre, hvor det så er 200 liter i timen, det kan tage, og så en noget lavere kapacitet generelt, men også lavere tryk. Dimensionering af en vakuumafgasser, det er ganske enkelt. Hvis vi for eksempel har et tryk på 2,5 bar, det kunne være her, så kan vi gå op i skemaet og sige, der kan vi anbefale en V6.1 eller en V8.1. Så den hedder Vento V6.1 E-Connect. Man kan også få dem med kondensisolering, så hedder de EC, C for cooling. Så vi kan både hjælpe med den standarden til varme eller til køling. Og alle vakuumafgasserne kan klare op til 50% glykol. Og så de store af dem fra V4 til VI25, de har så en kapacitet på op til 300 kubik i anlægsvolumen. Og har man nu mere end det, så kan man sætte to sammen. Det var omkring fjernelse af mikrobobler, og det er jo sådan, at vand og luft, det fylder jo en vis mængde, og når man så får fjernet luften, ja, så har man så lige pludselig et lavere tryk, eller i hvert fald en lavere volumen. Og det kan man så genskabe ved at bruge en automatisk genpåfyldning. Vi er godt klar over, at det er ikke alle steder, at det er tilladt. Så der er områder, man skal i hvert fald lige undersøge, om man må bruge genpåfyldningsenheder i henhold til den lokale lovgivning. Men hvis det er et mulighed, så er det i hvert fald noget, at man kan se ind i. Vandpåfyldningsenheder, de fås i forskellige modeller, forskellige typer. Om det skal være med eller uden pumpe, det kommer lidt an på, om man har en styreenhed. Det kunne være vakuumafgasseren. Den har jo allerede en kompleks styreenhed, som er tilsluttet automatisk vandpåfyldning per definition. Så der kan man bruge en enhed, hvor man ikke skal have en ekstra pumpe til at suge det her vand op. Det kunne også være, at man havde en fortrykt ekspansionsbeholder, lidt som vi talte om sidste gang. Og der har man så behov for at have noget, der kan selv tage noget vand ind. Og der må man altså gå hen og bruge en med noget styreenhed på, så den kan kalde på vandet. Water make-up, eller vandpåfyldning, som vi kalder det, den har vi som sagt vist monteret på alle enhederne, når vi har det, vi kalder for en brain cube. Så det er, om det er en Transfeo. Transfeo TV, den har jo både vakuumafgasning og trykhold. Det var det, vi talte om for et par dage siden. Og vakuumafgasseren Vento, den har enheden i kun at fjerne mikrobobler, men også vandpåfyldningsenheden er med inkluderet.
Det, jeg viser her, er blot forskellige modeller inden for påfyldningsenheden. Et skema, som altid er fint at lige at kigge ind i, det er, hvor har vi, hvad for en enhed har vi? Er det en statisk, en kompressorstyret, eller er det en vakuumafgasser? Så er det en type, man kan bruge, og ellers er det nogle andre typer af de her pumpeunits. Har det givet anledning til spørgsmål, de her? Ja, vi har fået et spørgsmål fra Nina Laursen, som skriver, er det ikke korrekt, at man skal have en medium kategori 4-sikring foran vandpåfyld? Det var et godt spørgsmål, Nina. Og jeg kan lige gå tilbage. Hvis vi tager den her, der har vi også altid, at vi anbefaler, at man sætter, det er frit for, men at man sætter den her Pleno P BA4R sammen med sin påfyldningsenhed, altså om det er en pumpestyret eller hvad det er. Og det er netop under kategori 4 på denne her type i henhold til EN1717-normen. Altså, så er man inde, så man sikrer sig der. Det kunne også være, at det var med åben gab. Det er nok ikke så ofte, hvis det er bare et almindeligt varmeanlæg. Men så har vi den også med type AB5, så i henhold til EN1717. Så jo, det er en vigtig proces at tænke ind. Og stort set alle vores diagrammer, det viser en styreenhed og denne her EN1717 afspæring og tømmeventil, der sidder her. Så jo, det er noget, der er vigtigt at se ind i. Det var godt, du sagde det. Jeg fik ikke nævnt det før. Tak. Var det svar på spørgsmålet? Vi fortsætter. Det var, hvad jeg ville nævne omkring fjernelse af luft og mikrobobler generelt. Når vi nu har fået fjernet al luften i anlægget, så har man i hvert fald en større mulighed for, at man kan indregulere det optimalt i forhold til, hvis der er luft i anlægget. For man kan næsten forestille sig, hvis der er luft mellem to ventiler, A- og B-ventilerne i et varmeanlæg, så har man udfordringer med, at man ikke får de korrekte informationer, når man skal indregulere sådan et anlæg. Det kunne også være, at ja, som før, at man viser, eller man oplever alle de her udfordringer, der kan være med larmen og ja, generelt bare et dårligt kørende varmeanlæg. Så fjernelse af luft, det er en vigtig proces. Når det er sagt, så er det også vigtigt, at man ser ind i omkring fjernelse af snavs, og det vil jeg godt lige bruge lidt tid på lige så. Som før, omkring fjernelse af luft, jamen, så er det lidt de samme udfordringer, vi har. Og bottom line igen her, man får simpelthen et anlæg, som ikke er optimalt, og det kommer heller ikke til at have så stor en levetid, som hvis man undgik denne her, ja, det her snavs. Så det er vigtigt også at overveje, om man ikke skal have nogen former for snavsudskiller i sit anlæg. Alle er bekendt med, at der findes forskellige typer af snavsudskiller. Det kunne være et lille Y-filter, som her. Det kræver typisk afspæringsventiler før og efter det, så man kan spære det af, og så kan man så få skruet det ud, og så tømme sit filter her. Det kunne også være en snavsudskiller, som er vist her, og den sidder uden afspæringsventiler, så vand og snavs kommer ind, det bliver fanget af et filter, lidt ligesom vi viste før. Og der bliver det så bundfældet, snavs er jo tungere end vand, og så kan man så slamme det ud under drift. Og jeg kan jo se i min præsentation, den er helt ivrig for at vise næste slide, så lad os da give den lov til det. Der findes så også en type mere, som hedder, set med vores øjne, der hedder Separo G-Force,
eller cycleren, og den har ikke noget filter inden i sig. Den gør lidt ligesom vi så før med, den laver denne her cykloneffekt, så vi får fjernet alt snavsen i vandet. Det kommer ind her, vand og snavs kommer ind, bliver fanget, laver cykloneffekten, så snavset bliver hævet af vandet, og det bundfældes, og så kan man slamme ud her under drift. Den her type er ligesom den foregående, ikke nødvendigt at have afspærringsventiler før og efter. Det er ikke nødvendigt, grundet at man kan slamme ud eller åbne kuglehanen, og så kommer lige den mængde vand, skråstreg snavs, ud her, og så lukker man igen, og så er der ikke mere, man kan gøre før næste gang. Vi anbefaler, at man i starten, når man har monteret sådan en, tilser den ofte. Det kunne være, hvis der er meget snavs i anlægget, så kunne det være en gang i døgnet. Det kunne være hver anden dag, eller hvordan det er. Og så i takt med, at vandet forhåbentlig bliver renere og renere, så kan man så øge sin snavsudskillelsescyklus i henhold til, at man ikke behøver at gå derned hver dag, men i hvert fald bare stadigvæk tilser den, indtil vandet er så rent, som man nu gerne vil have det. De fås i forskellige versioner. Vi har den i messing, som denne her type, op til 2-tommer. 2-tommeren fås både med gevind, men også med flanger. Og alle sammen er kendetegnet på den måde, at vand og snavs kommer ind, som vist før, og så kan vi så slamme ud, som jeg lige har vist på den lille film. Har man udfordringer med magnetit, så kan man også bruge isoleringskappen, og der har man, som jeg viser her, faktisk også magneter i. Så og isoleringskappen er todelt, så når man så skal slamme ud, så kan man så adskille den nederste del, hvor man så kan føre den med ned sammen med åbne kuglehanen, og så kan vi så også få hævet magnetit med ned. Magnetitten kan opstå på indersiden af en radiator for eksempel. Der kan desværre godt opstå rustdannelser, rustskaller, som så begynder at cirkulere med rundt i anlægget. Og jern, ja, det er jo så magnetisk, og det er så der, vi sætter ind med isoleringskapperne og magneterne. De større modeller fra DN65 og opad, ja, de er lige så fleksible som vores cyclon, så de kan også monteres både vandret og lodret. Her der har man så ikke magneterne siddende i isoleringskappen. Der skal man så have tilkøbt en lidt større magnet, som vi placerer i toppen af denne her snavsudskiller af G-forcen. Og når man så skal have fjernet mikrobobler, eller undskyld, når man skal så have fjernet magnetit her, sammen med det almindelige snavs, der er, så er det ud med magneten, og så kan man så stille og roligt sikre sig, at magnetitten også bundfældes, og så kan man så slamme ud. Her er det vigtigt, at man lige har fået slukket for cirkulationspumpen, for det kræver, at anlægget er så roligt som muligt. Så sluk for isolering, sluk for cirkulationspumpen, op med magneten, så magnetit kan bundfældes og slamme ud, i med magneten igen, og så kan man så tænde cirkulationspumpen igen. Hvis man gerne vil have isolering på det også, så kan det også godt lade sig gøre. Det har vi selvfølgelig også. Er det kun magnetit, man ser ind i, eller kun man har udfordringer med, ja, så har vi også en enhed, der er optimal til kun at fjerne magnetitten. Der er det en noget mere kraftig magnet, man sætter ind, som så skal skrues ud og renses og skylles her. Så på denne her fæve-cleaner, som vi kalder det, der er det vigtigt, at man har magnet eller afspæringsventiler før og efter, så vi kan tømme den. Placering. Generelt så, som sagt, topudlufteren, det giver lidt sig selv på toppen af anlægget. Den statiske aflufter,
efter veksleren, før pumpen, der hvor trykket er lavest, temperaturen er højst. Men har man anlægshøjder, der er højere end det, vi så før i forhold til temperaturen, 7 meter ved 40 grader og så videre, så er den ikke så anvendelig, og der er det ned at se på vakuumafgasseren, som vi anbefaler at placeres på returstrengen med en halv meter, 500 mm mellem til- og afgang, og den skal have 230 volt strøm, og det har vi ofte også nede i varmecentralen af vores erfaring. Og der sidder den, og det sidste, vi kan anbefale, det er placering af snavsudskilleren på returen lige så. Dimensionering af snavsudskillere, det gør man via High Select eller High Tools. Er det High Tool, det er den til sin smartphone. Der går man ind og vælger den her lille ikon, og så kan man så arbejde videre derfra. Og er det på High Select, så vælger vi ikonet, der er her. Hvis man skal have beregnet sine vakuumafgasser, hvis man ikke selv lige går ind i skemaet, som vi så lidt tidligere i dag, så kan man også gøre det via beregning i High Selecten, når man laver beregning omkring trykekspansionsbeholdere. Så kan man lige lave lidt tickmark på afgasning, og så kommer afgasningsforslaget lige så med. For at dimensionere en snavsudskiller, så er det vigtigt for os at vide anlægsinformationerne. Er det køl eller varme? Hvad er der af flow, rørdiameter eller max anlægstryk? Og også en effekt og en delta T, hvis man ikke har et flow for eksempel. Men et flow er mere end rigeligt sammen med information om det køl eller varme. Vi taster flowet ind her og trykker på foreslå, og så får vi et forslag til, hvilken type snavsudskiller man kan bruge her. Man kan også gå ind i vores ark, som er i vores datablad, som man kan downloade på vores hjemmeside. Der har vi også en lille dimensioneringsark, der er vist, hvor vi har måske en DN100 rør. Vi kender flowet. Og så kan vi så føre en lige linje gennem de to, og så kan man så også se, hvor meget tryktabet er. I det pågældende eksempel, der har vi et tryktab lige under 1 kilopascal. Så tryktabet for de her cyclon eller G-force er relativt lav. Og når man har foretaget sin beregning, så får man til sidst også et forslag ud, der viser, det grønne forslag, det er det, at vi sammen med High Selecten vurderer, som er det bedste til den pågældende installation. Og det er det, jeg viser her. Så der har vi så tre forskellige forslag til, hvad for en vi ser ind i, som kunne være den optimale i denne situation. Lad os prøve at lave et lille beregningseksempel med 825 liter i timen. Og der kommer vi frem til en Separo Cyclon i DN20, og tryktabet er i denne situation under 2 kilopascal. Og det kan man så se i skemaet lige så. Hvis vi har en lidt større flow på 8 kubik for eksempel i timen, så kan vi regne os frem til via High Select igen, at man kan komme frem til en DN65, og den har så også et forholdsvis lavt tryktab af vores vurdering, så den kan man også benytte her. Vi vil altid gøre det, at vi vil lave det som en PDF-fil, så man kan sende til jer, så vi har dialogen omkring, om der er noget, der skal rettes, eller noget, der skal ændres i forhold til de data, vi har tastet ind. Så det er altid en mulighed at have dialogen sammen med jer rådgiver, slutkunden, eller installatører, eller hvem der nu måtte spørge. Har det givet anledning til nogle spørgsmål? Der er kommet et par stykker i chatten, og det har jeg svaret på. Og ellers, hvis det er,
så er det bare fyrløs, men for nuværende er der ikke noget, Michael, så du kan bare fortsætte. Tak, det var fint. Men vi er faktisk ved at være i mål, for det næste, jeg vil sige, det var, jeg beklager den lidt hårde start. Det var lille udfordring, men jeg håber, at I alle sammen blev hængende, og at det har givet bare lidt information om, hvordan at man kan løse udfordringerne med snavs og luft. Så tak for i dag, og jeg håber, vi ses en anden dag.